Hej, mit navn er Mikkel. Jeg vil bare lige kort vise jer, hvordan man bruger sådan en lille reol her i sit køkken. Nederste hylde, husholdningsfilm, sat på en stav, en rundstok med magnet i hver ende, lige til at hive ud her i passende længde, afrede over klingen, og den skiftes ved hjælp af 2 magneter i hver ende af rundstokken og 2 magneter inde i reolen. Bing. Og næste hylde er tiltænkt folie. Næste hylde er madpakpapir, som også hives af ud over kanten. Og de 2 øverste hylder, den kan man bruge til frysposer eller hvad man har brug for. Og til reolen medfølger 3 bagbeklædninger, en sort, en hvid og en rød, som man meget nemt skifter. Og de skjuler samtidig skruerne, som man har hængt reolen op med. Lige til at gå til. Man har det hele lige ved hånden.